Hej, mit navn er Asger Klint. Jeg er dansk chef for Industry Solutions, og jeg glæder mig til at se dig på softwaredagen. På softwaredagen der kommer du til at høre om fem forskellige ting, og vi starter dagen med et overordnet tema, som hedder Smarter Commerce. Smarter Commerce er det, om jeg så må sige, danske begreb for det, som er IBM's bud på at styre alt vedrørende indkøb, salg og marketing og fulfillment af ens varer. Det er vores europæiske chef, der kommer og åbner og giver det overordnede billede på det. En af de foredragsholdere, der kommer efter vores åbningssession, der er vi så heldige at besøge af endnu en europæisk ekspert, som kommer med en frisk undersøgelse, hvor han har været ude og undersøge, hvordan sociale medier og mobiltelefoner, hvilken indflydelse de har på e-commerce. Endvidere har vi besøg af en af vores europæiske eksperter inden for vores marketingløsninger. Vores marketingløsninger er en essentiel del af vores Smarter Commerce-begreb. Vores løsninger handler om at skabe og formidle det rigtige budskab til de rigtige kunder via de rigtige kanaler på det rigtige tidspunkt. Så det er løsninger, der specifikt orienterer sig imod marketingsafdelingerne. Vi hedder jo Industry Solutions, og derfor har vi et konkret fokus vedrørende industrispecifikke løsninger. Vi er så heldige at besøge af en af vores engelske forretningspartnere, som kommer og fortæller om deres meget, meget konkrete specifikke løsninger i forhold til engineering og construction. Endelig, når vi snakker om de meget industrispecifikke løsninger, så kommer vi til at berøre banksektoren. IBM har et rammeværk opbygget til dette, og vi kommer til at tage udgangspunkt i de temaer, der rører sig i banksektoren. Blandt andet payments and security, risikostyring og CRM online. Så med det vil jeg håbe, at I vil deltage og besøge os på softwaredagen og komme og lytte til de mange spændende indlæg, som ikke er IT- og teknologiorienteret, men som er forretningsorienteret. Tak for det.